Jo, det vi egentlig bare godt kunne tænke os at få forklaret, det er, hvorfor I er her i dag, og hvad man laver på en produktionsjord. Vi brugte første dag i går på at sætte det meste op, og så i dag, der skal vi spille igennem sådan 4 gange eller sådan. Og så har vi taget oppuslige stole med. Det bliver lidt på en anden måde. I forhold til, hvor store vi er lige nu, så er det et rimelig ambitiøst sæt, som vi har taget med ud. Fordi vi vil gerne imponere folk. Vi snakker om det der ordsprog der med at skyde en fugl med en bazooka. Og det er nok lidt det, vi er i gang med. Der er sådan noget andet end øvelokalet, det her. Til en produktionsøver er der masser af ventetid. Det er der, fordi at man ligesom skal sørge for alle de små detaljer, som man ikke kan sidde og lave et øvelokale. De skal justeres og gøres klar, så når man står foran et publikum, så har man styr på alle de der små ting, som i sidste ende gør en kæmpe forskel på publikum. Så det er også dem, man lige øver sig i at se godt ud på scenen og lave de seje moves. Det går vi jo helt på, ja. Det kan vi jo ikke lyve. Det er næsten vigtigere end musik, ikke? Det er næsten vigtigt, ikke? Ja. Heat blev til nede i studiet, og den kom ligesom efter en periode, hvor vi havde været rigtig meget i studiet for at ligesom arbejde på en single, og der var ret konkret, sådan at vi skulle lande den næste single. Og den måtte godt være sådan det mest kommercielle, vi har lavet til dato. Og det viste sig bare ikke at være den fedeste indstilling for os at gå ind til det der forløb med, fordi det blev ligesom, man blev ligesom for bevidste om, at nu skulle man skrive et eller andet, der ville kunne gå på radio, og sådan var sådan en hit. Og så havde vi egentlig prøvet bare at lægge den der tankegang lidt væk, og sådan bare have det sjovt, og sådan noget, man kunne mærke i kroppen, noget, der ikke var sådan fortænkt, noget, der ikke var op i hovedet. Og det gjorde vi så med Heat. Det var sådan, den opstod. Det havde bare en fed basgang. Altså, vi har faktisk skiftet de der sådan røde lavalamper ud med sorte lavalamper. Ja, okay, lavalamper, ja. Det er ligesom, det er vores første barn, det kan vi altså ikke lige... Nej, det kaster man ikke bare ud, hva'?